Jeg skal forklare 3 begreber. Det er stamfunktion, ubestemte integraler og bestemte integraler. Og for at forklare, hvad en stamfunktion er, så kan jeg bedst muligt forklare, hvad ubestemte og bestemte integraler er først. Et ubestemt integrale er, når man har et integraltegn uden en nedre og en øvre grænseværdi. Plus at man altid skal sætte en konstant på, når man har funktionen, fordi den kan være hvor som helst i koordinatsystemet. Hvis man udregner et ubestemt integrale, så får man en funktion, som er den, der kaldes stamfunktionen. Den vender jeg lige tilbage til. Når man så har et bestemt integrale, så har man integraltegnet, som har en nedre og en øvre grænseværdi. Og ved at udregne den, så finder man arealet under den kurve, man har. For at vende tilbage til, hvad en stamfunktion er, så går vi tilbage til det ubestemte integrale. Og en stamfunktion, den defineres med stort F af x. Så kan man altid tjekke, om det man har fundet frem til, det er rigtigt, ved at tage store f af x, som er den stamfunktion, som er den integrerede funktion. Og så tager man den differentierede funktion, som er f mærke af x. Når man har de to sammen, så får man den generelle funktion, da integration og differentiation er modsætninger til hinanden. Var det det, du havde? Ja.